Så er vi nået til øvelse 4, og det er egentlig den sværeste øvelse for rigtig mange. Når man starter i øvelse 4, så er det ret vigtigt, at man starter godt, det vil sige, at hunden skal faktisk have fokus på dig. Sit little good dog. Og når Martina hun går rundt, så går hun rundt først i en sådan en cirkel, som I ser her, og hun belønner altid bag sit ben. Bag sit ben, og læg mærke til, at hun kører sådan benet lidt frem, sådan, så hun egentlig snyder hunden lidt, som om den er bagved, helt bagved, når hun belønner godbiden.